Altså, jeg mener, det ligger i den række. Ikke flot? Ja. Hvad? Det er Imponerende, Men ikke? lige præcis hvor. Jeg er ikke sikker på, at man kan se brokken herfra. Det er bare ikke tydeligt, fordi der er disse. Det er ærgerligt. Nej. Og du siger, for hvornår siden? Ja, det var det garanteret ikke, fordi der sad jo sådan, der var spærret, så det har du helt sikkert ikke. Ja. Ja, nej, det er det ikke, fordi hele området omkring var spærret af, fordi de havde deres spionudstyr. Så det er helt sikkert, at det var det ikke. Har du fået nogle gode billeder heroppe fra? Og det er lidt svært, at han har fået billeder heroppe.